Jeg er hoppet i haven i dag. Vi skal grille jo, og vi skal grille noget andet end det, vi tit plejer. Det er jo som regel pølser og bøf og den slags, vi smider på grillen. Men hvis der er noget, der bliver virkelig godt på grill, så er det fisk. Og jeg synes jo også, vi skal prøve at få nogle flere grøntsager på bordet, selvom vi er ude at grille i haven. Og grøntsager bliver også helt vildt lækre, når de kommer på grillen. Så det kan virkelig anbefales. Så ud over de her fiskepakker, så vil jeg lige vise jer et par andre muligheder til, hvordan man kan få noget mere grønt på grillen. Og så har jeg også lige et stykke laks i overskud fra pakkerne, som jeg har tænkt mig bare lige at stege på skindsiden. Så det bliver sådan lækkert røget inde i grillen også med låg på. Så kig med. Grillede majskolber er et kæmpe hit hos ungerne. Bare læg kolberne i blød i vand en halv time, og så direkte på grillen med dem. En af mine yndlingsgrøntsagsretter på grillen, det er det her grøntsagsfad. Jeg har bare taget en foliebakke og puttet en masse lækre grøntsager i. Så får de lige lidt hoisinsovs til at give lidt god smag. Det kunne også have været noget soja eller noget teriyaki-sovs. Og så lidt salt og peber måske. Et godt dryp olivenolie. Og så skal bakken simpelthen bare over på grillen og stå her på varmen under låget. Så bliver grøntsagerne simpelthen bare lækre og får masser af god grillsmag. Rigtig mange grøntsager kan du sådan set bare komme direkte på grillen. Her har jeg puttet nogle grønne asparges på. Og nogle svampe, som lige har fået lidt olie først, så de ikke sætter sig fast i resten. Nu ligger min fiskepakke hernede og lumrer i varmen. Og den har fået sådan cirka 20 minutter, og jeg tænker, at nu er den ved at være rigtig klar og lækker saftig, og grøntsagerne har stadig lidt bide, men er blevet varme og møre. Og jeg kan se, at jeg har lavet det her fad med grøntsager i, som virkelig også bobler løs. Og min majs har det også rigtig fint. Ej, det kan være, at jeg skulle tage ned og vende dem med. Så er min majs også ved at være rigtig godt færdig. Prøv at se. Bladene er sådan helt futtet af, og majsene de er bare lækre indenunder. Svampene vil være gode og saftige. Og mine grøntsager de ligger hernede, og de er også helt færdige nu. Jeg har lige smidt et ekstra stykke laks på, som var i overskud fra pakkerne. Og det ligger simpelthen på skinnet. Så vi har skinsiden nedad på grillen. Og nu tager jeg lige de andre ting af, fordi de er i hvert fald færdige. Og så smækker jeg låget på, så kødet kan blive lækkert saftigt ovenpå og også blive tilberedt, uden at jeg nødvendigvis behøver at vende den. Så slipper jeg nemlig for, at laks og kødet sætter sig fast i min grillrist. Så er der ved at være guf fra grillen. Majskolberne, der ligger her og super saftige og lækre indeni. De skal simpelthen bare lige åbnes, så kan I se, hvordan majsen de ligger her. Og solen den er kommet om på terrassen, så der er masser af lys på. Og vi er snart klar til at spise. Så har vi et enkelt rejsbyd tilbage. De andre de er simpelthen blevet hapset af ungerne, mens jeg har stået her og grillet. Og de her grillede asparges, som også bare smager super godt. Og se herovre. Mega mange lækre grillsager, der bare står her og klar til at blive spist i solen på terrassen. Jeg håber, at du har fået lyst til at prøve at smide fisk og grøntsager på grill. Jeg synes i hvert fald, det er mega lækkert.